Så er der givet startsignal til start nummer 17, Michael Bæk Jensen på Bravo 60-kortet. Det blev til 4 fejl i tiden 59,88 til start nummer 16, Jan Ove Jørgensen på Azure. Og så skal vi have start nummer 18, Siri Eifler, og start nummer 19, Pernille Nedergaard Jensen til at holde klar på banen. Det er på sin anden omgang igen.